ansættelse hos Vejer Park. Hvis man skal gøre det ganske kort, så er det sgu egentlig meget godt. Man passer godt på sig selv, og det passer ind i familielivet, det der med, at man ved, at der er ikke så meget overarbejde. Når man er også det offentlige, så laver man selvfølgelig rigtig mange forskellige ting inden for brolægning. Vi skal jo vedligeholde vores veje selv, så det er jo alt fra kantsten til fortov til chaussésten. Jeg synes, jeg har alle de hjælpemidler, jeg skal bruge til at klare arbejdet godt, uden at jeg udlægger min krop. Der bliver ikke gået på kompromis med hjælpemidler. De hjælpemidler, der skal bruges, jamen, dem anskaffer vi. Vi har jo mange kollegaer, fordi vi er flere små afdelinger samlet under Vejer Park. Ja, vi har det super fedt sammen som kollegaer. Vi laver sjov med hinanden. Folk er rigtig respektfulde over for hinanden og det gode kollegaer. Der er en god tone, god ånd, godt kammeratskab, god arbejdsmoral. Fordelen ved at være ansat i det offentlige, det er helt klart de ordnede forhold. Blandt andet har man en god pension. Så er der selvfølgelig indenunder det, er der jo også noget sundhedsordning, og så har man selvfølgelig også mulighed for at tage nogle kurser, hvis der er noget, man vil videreudvikle sig på. Det er ikke bare en normal arbejdsplads. Det er fedt, når man møder ind.